Så er det igen jul, den glade juletid, hvor mange tv-kanaler har en julekalender i 24 afsnit. Det er TV Vestjyllands. Vi har nogle kokke, der laver en træretters julemenu med ø i og ø til. Nogle glade børn, der laver juleslik. Når nu man spiser så meget, så skal man også have lidt motion, så vi demonstrerer forskellige motionsredskaber. Og så har vi Brian Nygaard, der er musiker og alt muligt mand. Han laver julebag og kommer med forskellige opskrifter på julekager og julebrød. Og så har vi nogen, der fjoller rundt, Julius og Alfred. De har lavet 24 afsnit, hvor det er, at de har været rundt i hele Region Sjælland og filmet og fjoller lidt rundt. Skægge fyre. Og som kronen på værket, så hver dag er der i vinduet på Sorø Bibliotek en julekalender. Der bliver åbnet en låge hver eneste dag i hele december måned. Det er en lidt lille forret med to forskellige slags melon. Og så har vi noget ølmarineret tirsdag og lidt forskelligt grønt. Og så har vi en olie med noget dild, som er spædet op med lidt citron. Og det er den lille, lille forret, som passer rigtig godt sammen med hinanden. Og øllen, vi har marineret med rejerne, det er lyst øl. Så når rejerne har ligget i marineren en døgn tid, så skal de lige vendes hurtigt på panden, til de bliver dejligt røde. Og det er bare lidt margarine. En smule salt. Nu har de den her flotte røde farve, og så er de færdige. Vi lader den lige lidt øjeblik. Og her har vi ølstegte marineret tirsdag. Så er vi nået til hovedretten, som er braseret svinekæber. Og det er braseret i mørkt øl i 2 timer, hvor det bare står blevet kogt mørt og stået så al den her dejlige mørke øl ind i sig. Og så har vi noget parmesan, så har vi noget friteret porre og noget friteret gulerod. Så har vi smørstegte gulerødder. Og så har vi kartoffelselleri puré. Og så har vi så saucen fra braseringen. Så har jeg lagt puréen på. Og nu svinekæberne, smørstegte gulerødder, parmesanen, det er friteret porre, friteret gulerødder, og sauce. Sidst lidt syltet ribs. Den går rigtig godt til. Til den her hovedret vil jeg drikke hjemstavn. Så er vi nået til desserten, som er en pocheret blomme. Og i blommen fylder vi noget rørt marcipan, noget rørt marcipan, som er rørt sammen med noget æggehvide. Og så har vi noget flødeskum. Og så har vi noget chokolade. Og så har vi den her ølsirup, som kommer ind i bunden.
fylder vi den med marcipan. Flødeskum. Og chokoladespåner. Og et fint mandelblad. Værsgo. Og til den her dessert vil jeg drikke Karlslunde Brygler, som har lavet en kanonbrød. Jeg hedder Carla. I dag vil jeg gerne lave varme æbler med kanel. Så jeg starter med at skære toppen af. Og så har min mor skært kernehuset ud. Og så skal jeg drysse en lille smule kanel op i. Og så putter min mor dem i ovnen. Så stiller jeg dem lige på det her. Og det samme skal man bare gøre med de andre. Nu er de kommet ud af ovnen, men de er meget varme, men de dufter godt. Men hvis man ikke vil have det uden, så kan man også bare putte noget skyr i. Efter en dejlig stor træretters julemiddag er det vigtigt med lidt bevægelse. Den næste øvelse, jeg viser jer, er for kormuskulaturen, det vil sige mave og ryg. Lad os komme i gang her. Vi har en stor træningsbold med os, sætter fingrene på her, og så ruller vi stille og roligt frem. Helt frem til albuespidsen, hænger han en lille bit smule, tæller måske til 10, eller 20, eller 30, alt afhængig af hvor stærk I er, og kører forsigtigt tilbage. Tag en 10 gentagelser, så er jeg helt sikker på, at I får mave som et vaskebræt. Inden næste jul. Jul, jul, kagernes fest. Skov, skov, bager den bedst. Duft af kanel, i møllen kværnes der mel. Velkommen til Skovskov Bagerimuseum. Vi skal i dag lave nukahorn, og det er jo det er sådan lige op til jul her, hvor vi skal lige have lidt ekstra på sidebenene. Og det er i al sin enkelhed en dej, der består af smør, æg, lidt vanilje, noget hvedemel og noget sukker og noget gær, som jeg ikke lige har fået med her. Og så skal vi have noget blød nougat i også. Og så skal vi have en lille smule marcipan også. Og det jeg har gjort, det er, at jeg har simpelthen æltet min dej. Det er som en almindelig bløddej. Og nu har jeg rullet ud her, sådan jeg fik 8 lige store horn. Og det er simpelthen har tænkt mig at gøre, det er, at jeg tager noget, jeg har noget marcipan her, der er klar til brug. Lige et øjeblik skal være der. Sådan, jeg har noget marcipan her, og jeg kommer et lille stykke marcipan i for hver dag her, eller han er færre kage, han er sagt. Sådan her, og det er bare sådan lidt på gefylen. Sådan der. Samtidig med det, så kommer vi lige en god stump af nougat i, og det er blød nougat, så det holder godt, holder også godt på kalorierne. Sådan der, og så er der sådan set bare tilbage lige at folde den sammen, sådan her, og rulle den, sådan der. Sådan der. Og husk, at alle opskrifterne, den lægger vi ind hver eneste dag her i december. Sådan at man kan se dem. Det gør vi inde på Skovskovs Facebook-side. Og den hedder simpelthen Skovskov Møller Bagerimuseum. Og der kan man også følge med helt gennem hele året, hvad det er, vi går og laver.
Og som sagt, nu her i dag, der har vi jo så lavet alt det her nougahorn. Og vi laver sådan 8 fine, det passer lige til en kop kaffe. Og nu skal de bare stå og hæve, og så skal de ind og bage, og så er de klar til at spise. God fornøjelse. Så er vi lige ved at gøre det sidste nougahorn klar. Det var jo ren marcipan og nougat deri. Og så skal lige have sådan en lille klat af glasur. Og i dag, der bliver det, i dagens anledning, der bliver det simpelthen hvid glasur. Sådan der. Så er vi klar. Så er vi klar til at præsentere vores nougahorn. Glædelig jul. Rigtig meget. Jo flere bøger du læser, jo mere klog bliver du. Nå, ja, det kan jeg så ikke have været ret mange bøger, du læst. Nej, jeg kan godt høre, det var ikke den samme lærer, du havde. I skal den vej. Ja, den vej. Sagde, se Alfred, der er alle nisserne. Nede på Juleby. Ja, det er de da også, sagde Alfred. Hold da op, hvor er der mange nisser her. Hvad må de lave her alle sammen? Alfred, jeg vil have det store juletræ der. Det skal vi have med hjem. Ej, sagde Alfred. Tag nu lige opført det ordentligt. Hold nu op og så hør efter. Vi skal se at få samlet nisserne sammen. Far, stille Goland. Hvorfor skubber du den vej? Det hjælper jo ikke nu, sagde vi. Det er samme. Du sagde, at vi skulle flytte det. Ja, du skulle komme herop. Ja, det er op og skub. Ja, sådan. Så godt. Ej, den er for... Skal vi ikke se, hvad der er i den store kiste, der er der, Alfred? Jo, sagde Alfred. Lad os gøre det. Tag fat. Kom så, kom nu. Ja, ja, kom så. Ja. Hvad laver du, Alfred, hylede Julius? Jeg har fået hovedet i klemmen. Nu sover du igen, Alfred. Skynd dig nu lidt, vi skal se at få pakket nisserne sammen, så vi kan komme hjem til Juleby. Lad os tage den nisse der. Jamen, jeg skal lige have sendt et kort til julemanden. Tænk den store postkasse. Kom nu, Julius. Julius! Hvorfor har du ikke sat den der på? Ja, jamen, jeg skal jo nok. Jeg kan jo ikke nå det hele i december. Så kom nu her, ud med dig i stedet. Ja, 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 ja. Kom nu ud. Ja. Nu er det jul. Nu er det jul.
kommer han fra sit skjul. Julemanden er på vej, julen der nærmer sig. Nu det er jul, nu det er jul. Nu kommer han fra sit skjul. Nu skal julemanden have åbnet dagens låge. Det er spændende, hvad må der er? Nå, for det er sneen der falder. I lyset for stjernerne skærer. Kommer ham, vi har kær. Kan I mærke duften? Der er noget i luften. Det er tid til et eventyr. Han er klar med sit rensdyr. Nu det er jul, nu det er jul. Nu kommer han fra sit skjul. Julemanden er på vej, julen den nærmer sig. Nu det er jul, nu det er jul. Nu kommer han fra sit skjul. Det er julen der kalder, for det er sneen der falder. Nå. Den næste kunstner, vi skal præsentere her, har levet af musikken i rigtig mange år. Faktisk mere end 25, har jeg hørt. Så det er ret flot. Men ikke nok med det. I 2000, da vi udsendte vores allerførste Maxi-single. Det er fandme længe siden. Det er lang tid siden. Der fik jeg en mail på et tidspunkt fra en mand, jeg ikke kendte. Han boede ved Viborg. At hvis vi kom forbi Viborg og trængte til en pause og skulle have en kop kaffe, så var vi meget velkommen. Og det har vi ikke glemt. Vi har ikke glemt det endnu, Jørgen, og vi kommer på et tidspunkt. Bare vent. Så derfor... Skal vi ikke præsentere Jørgen Bitz? Når træet tændes, og der dufter skønt af græn. Og sendes omkring til by og land. Når kirken fyldes af lys og salmesang, så er det jul igen, jul i denne vang. Når den kære julemand kører med sit rensdyrspand, så er det jul, så er det jul i denne vang. Når der spises pebernød, alle steg og risen grød, så er det jul, så er det jul i denne vang. Når sneen falder og dækker jorden hvid, når klokker kalder til julekirketid, radioen spiller den kendte julesang, så er det jul igen, jul i denne vang. Når en stjerne lyser op, højt fra træets grønne top, så er det jul, så er det jul i denne vang. Når der drikkes julegløb, julesnaps og nissebryg, så er det jul, så er det jul i denne vang. Sit ho ho, og gamle nisse kommer frem fra loftets nu. Når hele byen fyldes op af messingklang, så er det jul igen, jul i denne vang. Når et kæmpe englekor synger smukt om fred på jord, så er det jul, så er det jul i denne vang. Når vi
Nu skal vi fra den ene yderlighed til den anden. Nu har vi fået besøg. Vi har nemlig fået fra besøg. Grønland. Nej, det er julemanden fra Holbæk. Nå, Holbæk, okay. Ja, det okay, er det nemlig. Så. Vi skal hilse på en person, som har optrådt i mere end 25 år. Ja, og han er visesanger. Og har du noget med? Og i dag, der har han valgt at tage festhabitten på, mine damer og herrer. Tag rigtig godt imod Benny Christensen. I form af Nissemanden. Fremad alle nisser, alle søde nisser, ud af slås for gamle Nisseland. Nu må alle vise, hvad de kan, der kunne de være en nissemand. Fremad alle nisser, alle søde nisser, ingen må for kampen liste væk. Kattekongen er så stor og fræk, nu skal fjenderne få smæk. Ja, nissefar, nissemor, nissebørn, I må alle ud og slå til søren, hver især tager en tørn. For i dag er katten løs, katten løs, katten bøs. Derfor samler vi en vær, der kan bære et gevær i en vældig nisse her. Ingen bliver hjemme, når musikken spiller op. Vær en lille nisse, man så troligt holder trop. Og vi holder ud i grøn fra træets grønne top. Tralalala, lalalala, hør signalet. Fremad Mars, på tælling 1, 2, 3. Lige ud, nu skal I bare se, hvor vi så smukt marcherer. Fjenderne retirerer. Tælling 1, 2, 3. Lige ud, nu skal I bare se. Tak fast vi trisser, tusinde nisser, råber i kor, falder der et højt hurra. Og vi kommer fra mark og fra skov og fra æg, kommer pilene alle mand. Hver en eneste en, der kan, fra det dejlige nisseland. Og vi samles så glade og mundre, imens vi synger det refræn, der nu omtrent er bekendt over det hele land. Ja, alle de søde små nisser stiller til parader frem foran grøden vi triser. Nok så kiste glæder, når der er fyldte fader, stiller vi alle mand, du og jeg, i dette kære lille land. Alle de søde små nisser foran grøden vi triser. Nok så kiste glæder, når der er fyldte fader, stiller vi alle mand, du og jeg, i dette kære lille land. En due, som kommer fra Fyn. De kommer fra Bogense. Det er Betty og Eivind, bedre kendt under navnet Mumix. Mumix elsker både gammel, traditionel julemusik, men også noget nyt.
Derfor har Mobix så besluttet sig for at tilføre noget nyt ved at skrive om julen før og nu. Samt tilføre dem nogle lidt andre melodier. Skal vi ikke bare længe os tilbage og nyde julemusikken og sige velkommen til Mobix? Og sagde disse ord. Et barn så sødt har lige blevet født til glæde for alle på vores jord. Alle de jublede og sang så højt i kor. Halleluja, halleluja. Stjerne viste vej fra både syd og nord. Halleluja, halleluja. Kom og kom til fra øst og fra vest. De ville alle være barnets gæst. Tog med til den lille dreng. Han i en krybe lå. Det var hans lille seng. Alle de jublede og sang så højt i kor. Halleluja, halleluja. En stjerne viste vej fra både syd og nord. Halleluja, halleluja. Det hylder ham i tale og i sang. I kirken, som har en dejlig klang. Tænder julelys og spiller krybespil og byder ham velkommen hertil. Alle de jubler og synger højt i kor. Halleluja, halleluja. En stjerne lyser op på hele vores jord. Halleluja, halleluja. Alle de jubler og synger højt.